Hey, yeah! Hey, buddy! Klar! Som mange af jer nok ved, så er Pokémon har invaderet verden. Pokémon. Blastoise. Og mig, Bær, vi er kæmpe Pokémon-nørder. Yeah! Og vi har tænkt os at fange dem alle. Og fange dem alle. Catch them all! Bær, nej, Bær, vent! Bær, vent! Vi skal lige have cykler. Og Bær, vi skal også have det vigtigste. No. Kasketten! Min er Ash. Jeg er Ash. Haha. Og Koko, Bær, vi har allerede fundet en Pokémon. Jeg bruger en Pokéball. Er I klar? Kast den! Og Koko må ikke spise mere. Men som sagt er det nye Pokémon Go-spil ude. Der er det. Og vi skal ud og fange Pokémon'er, fordi mig og Bær elsker Pokémon. Ja! Mig og Anton Heiler har lavet en video på Novo Plego, hvor vi fanger Pokémon. Den kan I se heroppe i kortene. Men I skal selvfølgelig like den her mere. Cykler! Fundet en Pidgey. Og en Pokémon. Hvad var det? Ja. Jeg fik den. Fik du den? Ja, yeah, man. Første Pokémon er i hus, mand. Ash. Jeg mangler kun at fange én Pokémon, så er level 10. Så Bær til min level 10. Jeg er kun i level... Jeg er ikke logget ind endnu. Jeg ved ikke. Jeg er level 3. Bær er gået level 10. Får I fanget Pokémons? Er der deroppe på McDonald's? Så cykler vi deroppe. Tak for det, gutter. Så skal vi fange Bær. Hvad siger du, Bær? Fucking Rattata. Rattata. Jeg tror der var en Eevee derinde. Tror du det? Lad os finde, mand. Eevee! Hvad siger du? Jeg kan ikke se den. Vi går så længere af. Ej, det er creepy det her, Bær. Vi siger, at der er en fucking Eevee lige der, og den er lige derovre. Vi må bare komme i en anden kæmpe hal. Prøv at høre. Bær! Bær! Jeg har kun fanget 3 Pokémon, og I kan se, jeg er level... Jeg er level 3. Jeg får en Pidgey. Åh, ja, Bær. Fuck! Nej, jeg slap væk. Oh my god. Ej, Bær. Bær. Ej, Bær. Slap af. Bær, slap nu af. Bær. Du skal nok... Bær. Du skal sgu da nok fange en anden Pokémon. Vil bare fange den der. Det er så typisk. Jeg ved, hvad der kan mundre dig op, Bær. Pokémon-sangen. Skal vi synge den? Jeg dropper ud på livets vej. Jeg har et enkelt mål. Ja, det er det, jeg siger, Bær. Det er godt glad. Men Bær, vi skal videre og fange Pokémon'er. Jeg har næsten ikke fanget nogen endnu. Vi fanger Pokémon'er. Har du fanget nogen? Ja. Hvad er det, du hedder? Otto. Et næsehorn. Ja. Har du fanget et næsehorn? Mhm. Skal vi se Pikachu her? Pikachu, ikke? Her. Så er du Pikachu. Ej, hvor er det godt. Ved du hvad? Det er de bedste Pokémon der. Du må have så fedt. Vi ses. Skal vi gå derhen? Jo, lad os gøre det, Bær. Det er så lækkert. Vi laver lige en rigtig Ash Ketchup. Det er sjovt, fordi da jeg var lille, jeg samlede altid på Pokémon'er og var den største Pokémon-fan. Og jeg havde aldrig nogensinde troet, at Pokémon skulle blive populært igen. Men ved I hvad? I år 2016, der er det sgu blevet populært igen. Det er bare med iPhone. Teknologien ændrer sig. Bær, vi kan ikke cykle her. Signalet er dårligt herude. Men vi skal bare fange de Pokémon'er, mand. Hvad? Er du sikker? Bær, han har lige set en Pokémon. Jeg kommer, Bær! Bær! Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad er det? Bær, det er jo ikke en Pokémon. Hvad er det så? Det er sgu da en skumbanan. Hvor har du den fra? Er det en skumbanan? Bær, hold nu kæft. Bær. Ja, Bær, han har fanget en skumbanan. Woo! Åh, den er god. Må også få lidt, Bær? Mm. Ingen Pokémon'er. Hvad er det, Bær? Nej, jeg skal hen. Kim. Bær, jeg skal også have skumbanan. Du kan ikke kun tage skumbanan med til dig. Hvad fanden jo herude? Ja. Bær, kom, vi skal også videre. Kom. Kom nu, mor. Ej, mor. Hun gør det alt. Så er der simpelthen en traktor i Sjælland, der også jagter Pokémon'er. Kæft, var den stor alligevel. Kæmpe traktor. I Sjælland, du, det kan godt ske. Men Pokémon'er, vi skal fange dem. Den er en fucking Snorlax. Er der en Snorlax? Jeg har fanget en Pidgey. Yes, jeg har fanget en Bær. Jeg fik den også. To Pokémon'er i streg, du var Bær. Vi elsker Pokémon. Der er næsten ingen Pokémon'er her i nærheden. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvad siger du, Bær? Jeg har en Rattata igen. Fuck, det var godt skud, det her, mand. Ja. Nu mangler vi sådan cirka 70 Pokémon'er. Ja. Eller jeg gør. Jeg er jo en del bedre end jeg. Ej, Bær, vi har lidt fælles Pokémon-konto, har vi ikke? Har man ikke det? Det er penge, det der. Kom. Direkte 10 kroner målpæ. Jeg ved ikke, jeg mangler måske 140, jeg har ikke fanget så mange. Men det er fordi, jeg ikke er særlig god. Men altså, det skal nok komme. Lad os køre videre. Jeg tænker lidt, vi tager ned til vandet for at finde nogle vandpokémoner. Lad os gøre det. Så er vi nede ved vandet, Bær. Så kan det være, at vi finder vandpokémoner. I har ikke set nogle pokémoner, drenge? Nej, det er ikke lige op. Der burde være nogen lige her.
Lige her? Lige her. I har ikke set nogen? Det kan være, I har været i vandet og set nogen? Vi har ikke været ude og set noget nu. Men hvis I møder Pokémon, så lover I, siger det, gør I? Det er derfor, vi skal ud og sejle. Okay, det er derfor. Bert, de har ikke fundet nogen. De der Pokestops, der er sådan en skrig den vej. Er der det? Det er sgu da. Men er der ikke nogen vandpokémon at bære? Jo, det er der også. Kom nu. Den er nu over. Hvad? Den her. Smid cyklen. Kom her. Så. Er det et Pokestop? Det er den der. Er det den der? Ja, for jeg fik en revive, 2 Pokeballs og noget andet. Tror du også, min er det samme? Det kan godt være. Hvad så, drenge? Har I fanget nogle Pokémon'er? Selvfølgelig har vi det. Ej, sidder I fanger Pokémon'er? Hvad sidder I ved? Pokestop. Det er drengene. Hvilken Pokémon har I? Vi har dem her. Hold da kæft. Kan man spole ned af? Ja. Kæft, nogle vilde Pokémon'er. Har I også leget med Pokémon, da I var mindre? Ja, lidt. Ej, min GPS, du er ikke her, dreng. Jeg kan ikke få Pokestoppet. Men I må hygge jer, god Pokémon. Ja, ved I efter Pokémon'er, drenge? Ja. Har I fanget nogen? Ja. Ja, masser. Ej, hvad, er der Pokémon'er derinde? Ind i skoven. Ja. Nej. Nå, okay, men vi går ind og kigger. Der er simpelthen ikke nogen Pokémon'er. Hvad gør vi? Jeg kan heller ikke finde nogen. Altså, der er ingen. Jeg har i hvert fald kørt rundt i en halv time nu, uden at fange en eneste Pokémon. For satan, mand. Prøv at kigge. Der er ingen. Albert? Hvad? Du skulle sgu da alt vores Pokémon-grej med. Nå, vi har alt vores Pokémon-grej med. Kæft, hvor er det smart, mand, Bær. Og så har vi mapperne. Nej, Bær. Det er sket ikke. Hvad laver du? Jo. Så er det kort. Bær, vi kan måske lægge nogle spor til andre, der skal have Pokémon'er. Det er sgu da en god idé. Og. Prøv at kigge, Bær. Albert. Det er sgu da en Blastoise, det der. Ja, det er, mand. Og Nicole King og Machamp. Prøv at kigge, mand. Det er alle mine sjældne, det her. Hey, Albert, det er sgu da EX'er, det der. Er det ikke det? Jo, Bær, jeg har været kæmpe fan. Du kan se, det er al min samling, det her, mand. Men Bær, den her Pokémon-map må hjælpe os med at finde nogen. Kom, så cykler vi afsted. Kom, Bær. Vi skal videre fange det. Okay, alt til alle jer, der bor i Helsingør eller området. Vi gemmer 3 kort her. Der kan I se, det er legepladsen der og parkeringspladsen. Okay, jeg gemmer et jordkort her. Mellem brandnælderne, 2 kort. Der. Vi ser en der og en der. Og hvis I finder nogle af de kort, så tag til den her skov og læg det på Instagram og tag mig. Så lover jeg at like og lige skriver til. Bær, tror du folk finder det? Yes. Vi skal fange dem! Kom så, Bær! Hvad sker der? Hvad er der, Bær? Åh, hvad fuck gør vi? Bær, jeg kender et magisk trick. Jeg kender et magisk trick, der kan få det over. Sådan! Hvad siger du? Hvorfor har du givet at holde kæft for altid overhovedet? Fordi du skal holde kæft, når du snakker så meget, mand. Altså, det er sygt hurtigt. Du ved om kinderne, og jo sker. Men Bær, der er ikke noget signal herude i skoven. Nej. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Tusind. Vi må videre. Øv altså. Jeg har simpelthen intet signal, Brie. Lad os finde signal. Det er så sygt op. Der er et sutte-træ. Nej, det er et sutte-træ. Hvad så, lege Pokémon, drengen? Ja. Der er et gym her, det ved I godt, ikke? Ja, det er gul. Det er vores, drenge. Skal jeg nakke det? Må jeg godt nakke det? Må jeg godt nakke det? Nej, du måske godt. Du skal holde dig væk fra vores Pokémon'er. Nej, må jeg ikke tage det? Det var sgu da mig, der var her først. Hvor så er det? Hvor snakker de svensk? Det er en svensker, der simpelthen også er Pokémon. Drenge, har I altid Pokémon? Må vi se jeres Pokémon'er? Jeg er skrællet. Ej, det er Pokémon, drengene, mand. Men så tag gymmet, kom over og sutte flasker. Jeg gør det for min skyld, Albert. Jeg gør det for min skyld. Nu fanger du sutteflasker, eller hvad? Pis ud til min mor, som ser med her. Klar til dig! Jeg tror altså ikke, at din mor ser med. Eller, i hvert fald, hvis hans mor ser med, så hej. Ja. Jeg vidste ikke, du så med. Hvordan er man gør? Og man skal være level 5. Hvor er du skrald? Hvor er Anton? Ja, hvor er Anton? Har du en sut herfra? Nej, det har jeg faktisk ikke. Orale! Blå. Hvad du siger? Orale! Orale! Det er for nice. Men drenge, I husker at abonnere på Albers Vlogs, ikke? Ja, det gør det. Sådan der. High five. Vi ses, drengen! Ja, vi ses! Orale! Prøv at sige det igen, Orale. Orale! Ej, vent, nu. Orale! Ej, nu. Orale! Men den skal I fokusere. Orale! Nu. Hvad så, drenge? Er I ude at jagte Pokémons? Ja. Har I fanget nogen? Nej, ikke rigtigt. Hvad laver du? Knuckle. Nå. God jagt, drenge. Tak. God Pokémon-jagt. Så er mor kommet med mand til de tørstige Pokémon-drenge. Hvad er det? Guldtuben. Nå, det er guldtuben. Det er guldtuben. Det er ikke glemt at sige, at der er guldtuben igen i år. Og hvis I gerne vil stemme på mig som årets vlogger, så gør det. Jeg vil blive så glad. Albers Vlogs. I kan også stemme på mig. Det er på mig. Jeg skal lige spørge om en meget vigtig ting. Har I fanget nogle Pokémon'er? Vi har fanget mange, mor. Vi ses!
Ved du hvad, Bær? Vi har fået vand af mor, og vi har fandme fået hygget med Pokémon, og vi har. Vi har fået fanget mange. Jeg tror, vi stopper nu, fordi vi har haft det så sjovt. Hvor mange har du fået fanget? Det er ikke 100. 100, og jeg har fået fanget 10 eller sådan. Ej, du har ikke fået fanget 100. Jo. Men vi slutter i hvert fald nu. I må have det virkelig godt. Like. 5.000 likes, og der kommer I til Pokémon-video. I skal bare like. Sig det, skal like. Like. Vi ses. Hey! Det er Pokémon-drengene i level 4. Vi ses, drenge! Ja, nej, jeg er level 7. Level 7. Vi ses, drenge!